Noget gammelt, mormors slør, noget nyt, en vidunderlig smuk ny kamp. Noget, der er lånt, mors perlehalskæde, og noget blåt, et strømpebånd. Det var vist det hele. Du bliver jordens smukkeste brud, Meadowlark. Det håber jeg. Jeg kan slet ikke forstå, at det er min bryllupsdag i dag. Jeg har glædet mig så længe, lille søs. Nu bliver min drømme opfyldt slag i slag. Mit hjerte banker som besat. Jeg skal giftes med min skat, for det er min bryllupsdag. Når alle er på plads, så går det løs. Og så vil bryllupsmarchen gå i gang. Hun er vidunderlig. Så smuk. Kom til os fantastisk ud. Tak skal alle have. Det er min bryllupsdag. Ja, jeg ved for vist, der en lille fugl på kvist vil synge deres sang for ham og mig. Og sammen vil det sikkert blive, ja, vores bryllupsceremoni vil gå som i en leg. Vi giver hinanden ringe og et kys. Min lille søster griber min buket. Alle gæsterne, de får noget bryllupskage, før det går. De fejrer os med fest, for det er min bryllupsdag. Det bliver den perfekte bryllupsdag. Fuldstændig perfekt. Jeg har den. Hvor er jeg klodset. Du er ikke klodset kloger. Du er udadvendt og fuld af liv. Er det? Det er godt, det kommer så tydeligt. Meadowlark, du ser ud som om du skal giftes med en prins. Cheval er ikke en prins, selvom han spiller prins i teatertruppen. Han ville være verdens smukkeste prins. Det er da helt fantastisk utroligt. Er I så giftes? Ja, i hvert fald. Se her. Det er en forlovelsesring. Wow, det flotteste ring, jeg nogensinde har set. Ja, der er stadig masser, der skal ordnes. Mine perler. Nej, det må jeg undskylde. Mor, bare rolig. Det skal nok ordne sig alt sammen. Vi finder dem. Måske ville det være bedst, hvis Clover og hendes venner leger et andet sted. Bare til bryllupsceremonien skal begynde. Men vi vil jo gerne hjælpe. Godt, for jeg skal bruge en til at løbe nogle ærner for mig. Her er listen. Mange tak. Tjek, at blomsterne bliver leveret til tiden. Se efter, om konditoren har pyntet kagen ordentligt, og helst spisestringene. Vil du have mig til at gøre alt det? Vil du have hende til at gøre alt det? Det kan du lige tro. Jeg ved, jeg kan stole på det. Starlight og Bright Eyes bliver her og ordner mors halskæde. Okay, det klarer vi. Resten af jer kommer med mig. Det er vigtige sager, der skal ordnes. Hvor er de dog smukke. Hvordan skete det? Hal, det var simpelthen rent hal. Clover er altid virkelig bedst. Så det er ikke rigtig meget uheld på bruden, hvis der er en anden, der bærer hendes vej. Det må du ikke sige. Når jeg er i nærheden af Meadowlark, går alting altid helt galt. Se, det er Cheval. Ham som min søster skal giftes med. Cheval. Min forlovelsesring er virkelig, virkelig smuk. En smuk pige som dig fortjener en smuk forlovelsesring. Hun har også en forlovelsesring. Han er helt utro. Jeg elsker dig, Cheval. Jeg elsker også dig, Suzette. Nej. Kom, Suzette. De gemmer os. Cheval, du er den sødeste. Nej, Cheval er en uhæderlig skurk. Meadowlark bliver knust. Ligesom de her blomster. Blomster til Meadowlarks bryllup. Mund dog. Den her dag bliver en stor katastrofe. Patch, du har
sweetheart tager blomsterne med tilbage til huset. Og lad være at sige noget om det her til min søster. Resten af jer kommer med mig. Vi må til bunds i den her sag med Cheval. Så har vi ikke ødelagt dem fuldstændig. Når Clovers mor ser dem, får hun et hjerteanfald. Det var på tide, I kom med de blomster. Tiden løber, vi må se at få de blomster gjort klar til brylluppet. Jasmine, skal vi ikke heller tage os af det? Nej, Pax. Jo flere vi er, jo hurtigere går det. Nej. Blomsterne er helt ødelagt. Hvordan kunne Clover dog lade det ske? Så mor, vi kan stadig bruge nogle af dem. Men se, I har en million blomster i haven. Jeg kan lave en smuk brudbuket. God idé. Blomster fra vores egen have. Det vil Cheval sikkert også synes godt om. Cheval! Brylluppet! Tag ikke af hende. Hun græder altid til bryllupper. Er du sikker på, at du vil gennemføre det her? Ja, jeg vil gifte så hurtigt som overhovedet muligt. Nå, men så må vi hellere købe en bryllupskage, min kære Suzette. Hvordan kan han gifte sig med hende, når han er forlovet med min søster? Det her er min ypperligste bryllupskage. Hvor er den fin. Den er perfekt til mit bryllup. Hey, det er min søsters bryllupskage. Din søster blev narret. Synes du ikke, vi skal fortælle det til Meadowlark? Nej, ikke nu. Hun finder tidsnok ud af det. Cheval skal ikke slippe godt fra at brænde min søster ind ved alteret. Han skal få sig en lærestreg, han aldrig glemmer. Cheval! Clover? Du skal ikke behandle min søster på den måde. Min kage! Du har ødelagt den! Cheval, du er den ledeste, mest forræderiske pony i hele ponylandet. Og du skal ikke bekymre dig om at sige noget til Meadowlark. Jeg skal nok fortælle det hele. Brylluppet er aflyst. Hvem var den lille pony? Det var Clover, Meadowlarks lille søster. Hvor kunne du? Goddag, velkommen til brylluppet. Hvor Clover? Hvor er Cheval? Hvad er det, du er smurt ind i? Er det kage? Bryllupskage? Nej. Meadowlark, sæt dig ned. Jeg har noget helt forfærdeligt at fortælle dig. Om min kage? Nej, om Cheval. Han er her. Cheval? Suzette? Hvad sker der? Kom bare, fortæl hende det. Fortæl her hvad? At brylluppet er aflyst, fordi du skal giftes med Suzette. Brylluppet er aflyst? Nej. Det tror jeg nu ikke kommer til at ske. Suzette er Chevals søster. Hans søster? Den eneste pony, jeg vil giftes med, er min Albert. Tænk, han brydede til mig i går aftes. Jeg tror, vi har lavet rav i den. Meget da. Jeg har ødelagt dit bryllup. Jamen, så må vi se at få det i orden igen, hvis alle hjælper til. Nu har vi fået alt glasuren af. Jeg skal sørge for, at den her kage bliver så god som ny. Sådan. Og så brudepar på toppen. Meadowlark får en smuk brudbuket. Den er lige til at spise. Faktisk så... Bom! Ingen kage før brylluppet. Mor, vågn op. Alt er klart nu. Meadowlark, Cheval, kagen, blomsterne, ringene. Ringene? Jeg havde det med bageriet, men nu er de væk. Nej, jeg har ødelagt det hele. Kagen! Hey, jeg sagde lige, du skulle vente. Jeg blev nødt til at finde dem. Det smager endda godt. Du må have tabt dem dengang, du landede i kagen. Som du kan se, mor, så er alt helt perfekt. Nå, min skat. Skal vi komme i gang med ceremonien? Vil du, Meadowlark, tage Cheval, som hos dig står, til ægtemand? Ja. Så erklærer jeg jer for rette ægtefolk at være. Tak fordi du ikke blev sur over, at jeg næsten ødelagde dit bryllup. Fordi du hjalp med at gøre denne dag til en uforglemmelig dag for mig.